Men nok af det. Timon, hvad laver du? Jeg spoler frem til det sted, hvor vi kommer med. Men du kan da ikke springe starten over? Jo, det er nemlig lige, hvad jeg kan, Gamligas. Jeg har fjernbetjeningen. Jamen, så bliver alle jo helt forvirret. Vi må tilbage til begyndelsen af historien. Vi var ikke med i begyndelsen af historien. Jo, vi var. Også i den grad. Hvad? Ja, men det ved de jo ikke. Hvad så med at fortælle dem vores historie? Hey, jeg har en idé. Hvad med at fortælle dem vores historie? Øj, det lyder som en god idé. En lille tur bag kulisserne. Vi tager dem med på en rundvisning, giver dem et afslørende og personligt indblik i historien bag historien. Ja, for de ved jo ikke, at vi faktisk var der, selvom de ikke vidste, at vi var der, vel, Timon? Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Hvad betyder det så, at vi går tilbage til begyndelsen? Nej, Pumba. Nej. Vi går længere tilbage. Tilbage til før begyndelsen.